Valpetræning. Hvad er nu det for en størrelse? Den måde, vi laver valpetræning på, det er ligesom det er med alle mulige andre. Vi starter fra start, altså med alle mulige andre hunde. Vi starter fra starten af 8 uger. Simpelthen 8 uger. Lige snart vi får hunden, så begynder vi at træne. Og vi har fokus på ro. Slap af. Tag det roligt. Ikke alt det her biden oven i hinanden. Ikke alt det her, at de små valpe skal have lov at løbe rundt og lege sammen. Nix. Njet. Hvorfor ikke? Fordi de tager det med ind i voksenlivet. Og der gider du ikke at have to store 4-årige hunde, som har lært det igennem 4 år. De skal bare bide på hinanden og løbe rundt og egentlig fange hinanden og bide hinanden og vælte hinanden. Det er ikke en høflig hund. Så siger, jamen, den har jo en fest. Ja, ja, men så træn det. Så fortsæt med det. Hvis du gerne vil have en høflig hund, så er du også nødt til egentlig at skabe det her ro. Det kan betale sig. Og det kan betale sig at være helt rolig. Det er det, at vi egentlig giver godbidder for. Nu kan du se her, nu har jeg taget, der er faktisk 5 voksne hunde. I kan kun se de 4 af dem lige nu, fordi den ene, han er sagt, jamen, jeg går lige ud og laver noget andet. Og det er, hvilket er helt okay. Kan I godt se, det der, det er noget, som de alle sammen kan. Men 4 voksne hunde, som har det forskelligt med valpe. De 2 små jackrossler her, de gider dem egentlig ikke. De gider ikke rigtig at lege med nogen andre sådan, så de siger egentlig, gå væk. Så derfor det her med, at det er, at vi evig og altid, kan du se, at du smider lige en godbid, så kan de få lov at komme ud. Kom, søger. Sådan der. Det her med, at lige børn leger bedst, og valpe skal lege sammen, prøv at glemme det, så får du bare den her, og den ene mobber den anden, det vil sige, den ene bliver bidt heroppe og bliver irritabel, og valpe har bare ikke den knap, der hedder stop. De har bare ikke den knap, der hedder stop. Det har voksne hunde. De har en lunde, der siger, hey, lad lige være, den er kortere eller længere. Stop lige det der. Og så stopper den det. Det vil sige, din hund lærer det faktisk med voksne hunde og ikke med valpe. Det svarer lidt til, at det er, at dit barn 6 år, 7 år går i første klasse, og at læreren også er 6-7 år og skal lære dine børn det hele. Sådan fungerer det ikke. Det er jo så godt nok en sjov lærer, som der er voksen, ikke? I stedet for. Kan se, nu smider dem egentlig bare ud, så hun ser, at nå, okay, det er at gå og søge sammen med de voksne, det er rigtig fint. De kan godt finde på at sige fra, specielt de 2 små, og sige, gå væk. Og så accepterer hun det, og siger, nå, okay, det er det. Det vil hun aldrig gøre med en valp. Og det vil din valp heller ikke gøre. Så vi har altså fokus, og vi har ro på. Vi vil gerne skabe ro. Og det her med, at de skal have social leg, mens at, når vi går til hundetræning, nogle de gør det før træningen, andre gør det efter træningen, og nogle laver et break midt i træningen og siger, nå, men nu har vi også lavet nok, nu har vi trænet 1/4, 20 minutter, en halv time, et eller andet, og siger, nu kan valpene ikke mere. Nu får de lige fri og får det lov at løbe sammen og lege. Og det er sådan et scenarie, vi har. Åh, det ser hyggeligt ud. Ja, ja, det gør det. Men hvad er det, der sker i det der billede? Der sker lige præcis det, at de begynder at løbe efter hinanden og bide og gøre alle de her ting. Prøv at høre her. Det er ikke en skid med hundetræning at gøre. Det er helt naturligt for hunden at gøre sådan, og lege den her jagtleg. Fordi den ligger så 15.000 år tilbage, at de kan alle være jagthunde. Altså alle hunde er i bund og grund jagthunde. Der er så nogen, man har kørt i jagtretningen. Men det her valpetræning, den grunden til, at jeg ikke vil have det der ind i min verden, det er, at det, de skal bruge det til, det er, at de skal gå på jagt. Og vi ser det i masser af dyrefilm med løver og tiger og alle mulige andre flokdyr, som der skal ud og nedlægge en gazelle, eller hvad ved jeg. Og så skal de selvfølgelig lære alle de her egenskaber, og det er jo fint, der skal de bruge dem. Jeg har så bare valgt, at det er, at jeg køber hundemad til min hund. Så det er ikke nødvendigt. Den behøver det ikke. Og der, hvor jeg vil hen, det er, at når vi egentlig skal have lavet valpetræning, hos os kan du tage det her online VIP Academy. Kan jeg se, nu sagde hun lige fra der, smiler. Nu nåede I ikke at se det, men jeg kunne høre det. Kan I se, hun vil gerne hen nu og se, hvad er du så lige for en størrelse? Det er jo ikke, fordi hun ikke kender hende, det gør hun. Men så siger Smilla fra, må der være, gå væk, lille bandit, ikke? Det, der sker, det er, at de begynder at bide hinanden, og de begynder at mobbe hinanden. Og det vil sige, at alt det, du lærer, det er også det, du tager med ind i voksenlivet. Så det vil sige, hvis du bliver mobbet, så bliver du mobber, når du bliver stor. Fordi det er det, du har lært. Du har lært, at jeg skal bare bide dig i benet, eller jeg skal bare gøre sådan, eller jeg skal bare gøre sådan. Du ved, det her slåsen rundt. Jeg ved godt, det er et idyllisk billede, men du gider jo ikke at have det, når hunden bliver voksen. Og den vokser ikke fra det. Glem det. Du har lært den det. Du har lært den til valpetræning. Alle de her ting. Så det gør vi altså ikke.
Det var bare lige for at fortælle jer lidt om det her. Nu kan I se, nu går hun op og på ham her, morfar her, og prøver at sige, hey, vi er gode venner og slikker ham i mundvin. Det er det, hunden gør, når det er, de siger, hey, jeg vil gerne være sammen. Så sætter hun sig ned i stedet for. I så stille og roligt, så får hun faktisk en godbid for det. Det, jeg vil gøre nu, det er, at i stedet for at lave det her valpeleg sammen, det skal I, altså, hold nu op med det, fordi du får alt det her bøvl ud af det. Nu går jeg hen, så tager jeg den her snor her, kommer hen til hende. Jeg tager den her snor, den er lang. Det er ikke, fordi den skal være lang. Så siger jeg, den skal du have på, skat. Bum. Sådan der. Og så siger jeg til alle de andre hunde, at de gerne må søge. Det vil sige, at hun sidder der, og jeg siger til de andre, søger. Det jeg så gør, det er, at jeg belønner hende for at blive siddende her, i stedet for. Det vil sige, at jeg holder hende kort, altså det vi kalder for grundøvelse nummer 1. Jeg holder hende kort, ikke stramt, kort, så sidder hun og kigger op på mig. Prøv at høre, det her, det er valpetræning. I min verden, der er det her jo fantastisk valpetræning, at hun sidder og scanner de andre, kigger op på mig, får en godbid for det. Sådan skaber vi ro i en valp. Lige så stille og roligt. Ikke alt det her med, om de andre de er ude at holde frikvarter nu. Og det er de. Jeg tabte lige en ned her, den skal jeg lige samle op. De er ude at holde frikvarter. Det vil sige, at det vi kalder valpeleg, det vil sige, de voksne er så bare ude at holde frikvarter nu. Men hvordan skal hun forholde sig i mellemtiden? Hun skal forholde sig til at bare sidde ved siden af mig, kigge op, se de andre, lægger hun sig, så er det helt fint. Det her, det er valpetræning, så vi skaber ro, og der er jo stimuli på, der er fire hunde, der tuller rundt der, og det skal hun ikke være en del af. Og det ved hun godt, fordi at det har vi jo trænet flere gange. Men jeg tager selvfølgelig snor på hende, sådan, så hun ikke kan lave fejlen og gå derhen. Ikke? Du har en lille græstort på næsen, skat. Det er også fint. Men det her, det vil vi gerne. Vi vil gerne skabe det her billede, hvor det er, at vi egentlig bare, jeg kan også gå ned til hende, bare sidde der, æge hende lidt på brystet, lige til den der grønne græstort væk, og sidde her og bare være sammen med hende. Og så skal hun se det der. Se, sådan vil jeg gerne gøre det. Og hvis I absolut partout skal gøre det ude til hundetræning i min verden, jamen, så sæt jer ned alle sammen i en rundkreds på hver sin stol. Om I så er 8 hunde, eller 10 hunde, eller 6 hunde, det er fuldstændig ligegyldigt. Så bare sid der og slap af. Hvis det er, at hunde de skal have det her break, sæt jer op på terrassen, eller hvad det er, nu har. Siger jeg, sætter mig lige her og slapper af, fordi min hund er træt. Og det er helt okay. Igen, så siger jeg til de andre, hvis I kigger på dem, så siger jeg, søger. Kom, søger. Og så går de ud, og så tager de her godbider. Og det er jo ikke, fordi hun ikke gerne vil have dem, og det er jo ikke, fordi hun ikke ved, hvad det går ud på. Det ved hun da godt. Og det ville da være det nemmeste i verden, bare at skynde sig og løbe derhen, og så tage alle de her godbider. Det ville det da. Men hun ved også godt, at hvis hun bare sidder, bliver siddende og kigger op på mig, som hun gør nu, sådan der, jamen, så får hun fodret godbiderne ind. Det er da meget nemmere, end at skal søge dem selv. Så det var godt. Jeg belønner hende. Og husk, jeg kunne aldrig drømme om at slippe hende løs, hvis at det var valpe. Aldrig nogensinde. Værsgo, skat. Kom. Kom og søg. Kom. Sådan der. Så kan hun godt få lov at være en del af det. Så hun får lov. Altså, så er hun med ude i frikvarteret. Så kan jeg altså betale sig at sidde her og vente på mig og sige, jamen jeg sidder der også og får det fuldstændig det samme for det, som de andre. Men det er altså voksne hunde, der skal lære valpene, hvordan vi skal være sammen til hundetræning. Drop nu det der social leg, fordi det, der kommer til at ske ved det her social leg, det er, at de tager det med ind i voksenlivet. Og det er derfor, at vi kommer aldrig det her til livs med, at den lærer, nu gider jeg sgu ikke mere. Når den bliver ældre, så siger jeg, nej, nu gider jeg fandme ikke mere. Så siger den fra allerede på 100 meters afstand, og så får du den der hund, der siger, gå væk, gå væk, gå væk, fordi du ikke opdagede, at det var, at den faktisk var det ene, den blev mobbet. Så nu kommer hun hen, så sætter hun sig bare. Fordi det kan jo også godt betale sig at sige, hey, vi har støvsuget, det siger alle de andre voksne, vi har. Så jeg kommer der lige hen og sætter mig. Prøv at høre. Ro og fokus. I kan se det på vores VIP Academy. Se det derinde. Der kan I jo følge den her lille Wendy igennem de næste 2 år. Så det er den måde, at vi laver valpetræning. Og det er ikke, fordi du kunne gå på hold hos os. Det kan du ikke. Du skal gå til hold hjemme, hvor du bor, et eller andet sted. Men du må gerne sige fra, selvom de så sætter sig ned og siger, jamen prøv at høre, vi laver det her før, og vi laver det her efter, eller i midten. Men det er jo stadig din valp. Så
går du et godt sted, så sætter du dig bare ned og siger, jamen det er fint, I gør det, men når I gør det, så laver jeg det her i stedet for. Så sætter jeg mig lige over på bænken, over på terrassen og sidder med min hund, og så kan de andre få lov at lege. Så sidder jeg med min hund, og så kigger den på det. Prøv at høre, så får du verdens fedeste hund, så får du den mest velopdragende hund i hele verden. Og så kan de andre på holdet sige, jamen hvad skete der lige med den der? Ja, der skete lige præcis det, at det var, at vi lærte den ikke at lave de her tværtom. Så god træning. Nu vil jeg egentlig bare tulle lidt med dem. Vendetta har sagt, der er ikke flere, så jeg kan lige kalde på hende, skal I bare se. Vendetta, kom til. Sådan det her. Og så får de lov at lave den her. Det er jo også med til, at man ikke bliver aggressiv på mad. Fordi at man kan sagtens dele en godbid, der kommer en ny. Så man ikke behøver at snære af, at det her det er min. Så det er vores valpetræning.